Jamen, vi står her på Flying Mozart i Vagrein. I lækkert vejr, står lidt på ski med Thomas Urskov. Super sted. Og vejrudsigten for næste uge, det bliver det, man kalder en negleklipper. 3 i 1. 2 dage med sol, 2 dage med skyer, og så det fedeste, 2 dage med sne. Og sne, det er det absolut fedeste vejr at stå på ski i. Så jeg kan godt glæde jer. Vi glæder os til at se jer i uge 8. Hej. Jeg vil ønske, at jeg var der.